Hej, velkommen til afsnit nummer 13 i den serie omkring det danske landshold og danske landshold mod nye mål. Vi skal til at spille mod Irland på udebane. Vi har lige slået Spanien overraskende 1-0 på udebane. Det betyder jo så også, at vi er kommet rigtig godt afsted i den her pulje, i en kvalifikationspulje med Spanien, Irland, Cypern, Letland og Liechtenstein. Hvor vi lige nu ligger nummer 1 med 17 point, og Spanien nummer 2 med 13 point. Og det er jo en fantastisk start. Også at vi ligesom får den her blamage fra Nations League, hvor vi faktisk var tæt på at blive fyret. Jeg tror, hvis vi startede den sidste kamp mod Irland, så er jeg blevet fyret efter 3 kampe eller sådan noget. 4 kampe. Så, men vi begynder at opbygge noget tilfredshed hos bestyrelsen i DBU. De har ikke været helt tilfredse med mig endnu, men må det ikke, hvis jeg vinder over Irland den her kamp, og vi sikrer os jeg tror, vi kan sikre os en EM-billet nu. Så det går vi jo det går jo meget stærkt efter, lad os sige det sådan. Det var en hård kamp mod Spanien. Det betyder altså, at en del spillere er trætte, så vi skal have nogle udskiftninger. Jeg snakkede lidt om, at vi skulle have Rønner på mål imod Irland. Den overvejer jeg stadigvæk. Han har spillet godt for... Eller ikke godt, han har spillet i hvert fald for Frankfurt. Det er ikke sådan super prængende eller noget. Vi har også David Jensen med, der spiller for Utrecht. Jeg ved ikke, om han spiller bedre end en Rønner, men jeg overvejer lidt at prøve en ny målmand i den her kamp. Jeg tror, vi prøver David Jensen og ser, hvordan han kan klare sig. Så har vi på højre bakken, Daniel Vass kommer ind i stedet for. Simon Kjær får lov til at sidde over. Vi tager Jannik Vestergaard ind i stedet for. På venstre bak, der har vi Bøjelsen nu. Delaney blev lidt skadet imod Spanien. Det betyder, at han skal ud, og vi skal have en anden ind. Det blev Mathias Jensen. Vi skal have fundet nogle bedre erstatninger. Vi har ikke en særlig bred central midtbane. Jakob Brun Larsen, også lidt træt efter Spanien-kamp. Det var en hård kamp. Sætter Rasmus Falk over på den højre kant. Venstre kanten, Victor Fischer. For muligheden for at starte ind. Og så er Josef Poulsen op front. Så det er lidt B-land, så vi stiller med nu, fordi de er trætte, og jeg har simpelthen ikke råd til at få flere skader. Og bruge udskiftninger på det. Og vi skal vinde over Irland, og det tror jeg også, vi gør. Vi har en okay statistik imod dem. Vi tabte jo så 3-0 i den første, kamp i Nations League. Siden der er vundet 6-2 og 5-1. Jeg synes, vi har en overhånd imod dem. Og jeg tror også godt sagtens, vi kan vinde den kamp. Så ja, nu må vi se. Vi er favoritter, så lad os nu gå efter den. Ikke at det bliver en nem kamp på nogen måde. Men nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Motivation til, at man kan sikre sig at komme til EM, den tænker jeg, det må være motivationsfaktor nok til at kunne gå ud og vinde sig en kamp her. Så, live fra Irlands Nationalstadion, i Dublin må det være, så er vi i gang. Ja, vi har nogle gode minder fra det her stadion, der er vi kvalificeret os til EM i 2018. Så, hvor vi blæste mod banen. Okay, nu, hvor er mit forsvar hen? Der var ikke noget forsvar. Så er det David Jensen. Det er meget, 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 meget dårlig start. Vi får på den her kamp. Der var der ikke lige noget forsvar med hjemme. Det var lidt skuffende. Højbjerg, kom så. Det her, det skal arbejdes. Der skal jeg arbejde til. Det er jeg bange for. Mathias Jensen, Rasmus Falk, Vass er med ude på højkanten. Dan Vass ind over midten til Fischer. Den skal jeg være der, Fischer. Så må jeg så være bagklog og tænke, du skulle ikke have ændret så meget den trup der. Nej, men det gjorde jeg. Eriksen ligger ind over. Rasmus Falk scorer til 1-0, eller til 1-1. Sådan, Falk. Sidst af Christian Eriksen på et hjørnespark.
Det var vigtigt det her. Det var meget, meget, meget vigtigt. Smukt. Smukt, smukt, smukt. Vi er godt på vej mod hjem, men jeg vil godt have den her sejr her, så vi har den helt sikre. Spanien lige hælden på os. Jeg tror ikke, vi taber til Cypern og Liechtenstein i sidste kampe, men den her, det er afgørelsen på, om vi kommer til VM. Den direkte vej i hvert fald. Og den skal vi tage. Vi skal vinde mod Irland på udebane. Vestergaard. Der sker ikke det hele vildt lige nu. Okay. Eriksen er træt. Vi sætter Lasse Sjøen i stedet for. Victor Fischer skal også ud. Bliver skiftet ud med Jakob Brun Larsen. Og Højbjerg er så også rigtig træt. Og så er en halvskadet Delaney i stedet for. Ah, det er ikke godt det her. Jeg tror vi sætter Andreas Christensen op på midtbanen. Og så Simon Kjær ind. Det er ikke mest optimale midtbane, vi spiller med lige nu. Kommer ned for en defensiv rolle, tror jeg, sådan der. Bøjlesen med Jørgensbak. Det er skidt. Det er rigtig skidt. Det er skidt. Åh, hvorfor er det værd, at han ikke følger med der? Skruer det igen nu. Åh, jeg skulle ikke have lavet så meget om den startopstilling, mand. Åh, det er skidt. Den vinder vi ikke, den her. Det betyder, at gruppen er blevet fuldstændig åben igen nu. Vi skal vinde i to sidste kampe mod Cypern og Liechtenstein for at komme til VM nu. De skal vindes. Så vi kan selv afgøre det stadigvæk. Ja. Det var lidt nogle dumme beslutninger, tror jeg. Men vi har skuddene. Vi har 16 skud. Ah, det er godt, det irriterer mig ned. Bøjlesen spillede en dårlig kamp også. 4 fejl. Ja. Det er ikke så meget at gøre. Vi må kæmpe videre. Og det gør ikke lige foran vores bestyrelse endnu mere glad. Stadig usikker. Åh, det irriterer det her. Men okay, vi har Liechtenstein næste gang, og vi har Cypern. Altså, Liechtenstein har ikke engang vundet en kamp. 2-1 til Letland, 3-0 til Irland, 4-1 til Cypern, 2-1 til Letland, 2-0 til Ukraine, 7-1 til Irland. Det er en kamp, vi vinder. Det er der ikke nogen tvivl om. Men det er bare irriterende, at vi smider det væk imod Irland. Nå. Lidt skuffende afsnit, det må I undskylde. Det kunne godt have været bedre. Men det er der ikke så meget at gøre ved. Pyp med det. Vi kæmper videre.
Vi er ikke ude af EM-førsionen nu. Så det skal nok gå det hele. Tak fordi I så med. Jeg kan love, at næste afsnit bliver meget bedre. Der kommer mål. Der skal vi spille mod Liechtenstein. Så vi ses i næste afsnit. Tak for det. Hej hej.